Velkommen opdagelsesrejsende og planetariske beundrere. Følg nu rigtig godt med, for denne tur til Accelerate Planet kommer til at gå lynhurtigt. Kinesilianerne er nødt til at være hurtige, fordi deres hjemplanet Kinet har en atmosfære fuld af brølende elektriske storme. Den her ambitiøse kinesilianer er ved at kaste sig ud i et ældgammelt ritual. I jernhandskeløbet søger kinesilianerne de rullekugler, som placeres under deres fødder. Hvis du synes, den her unge fyr er hurtig, så vent til han får fat i de kugler. Kuglerne er faktisk de værdifulde perler fra et kinesiliansk skalddyr. Hvordan får man fat i dem? Glem nu ikke de elektriske storme. En smart kinesilianer venter og lader moder natur gøre arbejdet. Sådan. Så snart kuglerne påføres, giver de kræfter til at løbe op mod 800 km i timen, samt den utrolige evne til at løbe op ad vægge. Det er fantastisk, men pas på skalddyret lige bag dig, og bliv nu ikke ramt af et lynnedslag. Nu skulle du nok kunne nå tilbage til fejringen. Wow, det var hurtigt overstået. Nu videre! Klik på spilknappen for at spille sjove Cartoon Network-spil på vores hjemmeside.